Hej til jer alle sammen, og det jeg vil snakke om i dag, det er selvfølgelig det, der er på fjernsynsskærmen her. Og det var jo den der musikvideo, jeg lavede for Helligdækket, Helligporten her fra Mærsk Reacher. Det er egentlig en sådan lidt sød historie, og det vil jeg lave en film om, fordi jeg har fået utrolig meget ros over den film, og så har jeg fået utrolig meget kritik over den film. Rosen har jeg fået for alle jer seere derude, og det har været ret fedt. Og filmen, musikvideoen, som var et par minutter for helikopterdækket der på bordrækken, er på bare et døgn set over 10.000, og det er ret fedt. Og den er faktisk delt, jeg ved ikke hvor mange steder, i Mærsk Drilling, og det er fantastisk sjovt at være med til. Hvordan alt det der, det kom i værk, det kommer der et lille film om her, og så vil jeg vise jer en tur rundt på bordrækken. Fordi det er sgu nok ikke alderen værd, der har været ombord på en bordplatform. Jeg har lavet en masse notater, og så vil jeg så også sige, at dem, der har været ganske utilfreds med det her og den musikvideo, det har været min egen drenge. Altså ikke noget kritik i den negative forstand. Men det var egentlig, jeg fortalte, mine to af knejderen, de er begge to henholdsvis kleinsmed, og den ene er maskinmester, og har egentlig arbejdet på de her borerække, begge to. Den ene har været på Mærsk Reacher og lavet en masse i Skotland og i Esbjerg, og den anden har været i Hirtshals, da Mærsk Guardian var inde. Og jeg fortalte dem begge to, at jeg skulle nok... På Mærsk Reacher en tur har jeg sådan hørt lidt nys om, og så sagde de begge to, ja, det er fint med dig. Det er fint, altså, du er klar over den sikkerhed, der. Og så siger den ene af knejderne, det er fandme ikke nogen legeplads, sådan bor ikke der. Men det synes jeg egentlig, det var, og vi har egentlig haft en meget sjovt med det, knejderne og mig, omkring den her tur. De var sgu sådan lidt rundt på gulvet over, at daddy, han måtte komme op og skæve sig tosse i det, jeg nu gjorde. Men det hele, det kom så egentlig i gang ved, at jeg havde lavet den her film til Mærsk Guardian, og en musik, eller en sang til Mærsk Guardians besætning, bare for sjov, da den første borerik kom. Det var noget af et tilløbsstykke, og så det blev mere og mere almindeligt. Men Mærsk Reacher skulle så også til Frederikshavn. Og så skrev de til mig på Messenger, at hvorfor kunne, hvad hedder det, Mærsk Guardian få deres egen sang, og de ikke have en, om ikke jeg kunne være sød at lave sådan en, og hvordan og ledes vi fandt ud af det. Og så lavede jeg den her sang og den her musikvideo, den har de åbenbart været rigtig glade for, og så simpelthen så skrev de til mig, altså fra Mærsk Reacher, om ikke jeg kunne tænke mig at komme ombord, og et eller andet, og sådan nogle ting, og hvad sådan jeg kunne tænke mig. Så tænkte jeg, jeg vil meget gerne have en rundvisning, og så ville jeg enormt gerne have lov til at spille den her sang sammen med jer op på helikopterdækket. Det kunne jeg egentlig godt tænke mig. Den ligger i noget i Frederikshavn, som hedder Warm Stocking, og det betyder, at de ved ikke, om de er købt eller solgt, fordi tiderne er jo svære faktisk for alle erhverv i disse tider her. Warm Stocking betyder, det er ligesom alle de flyvemaskiner, der holder rundt omkring i verden på de forskellige landingsbaner i lufthavnen, og ikke kan komme på vingeren, så er de sådan nogle præsendinger omkring motoren og bliver holdt, kan man sige, kunstigt i live, indtil de får lov til at flyve. Og det gør de også her, de warm stocker ved, at alting bliver kørt hele tiden, maskiner, alt bliver hele tiden bepumpet med varme olie og en hel masse, jeg ikke har forstand på. Men warm stocking, de er klar til at tage afsted, hvis de skulle få en order. Normalvis på sådan en som Mærsk Reacher, der er de omkring 90 mand, besætningsmedlemmer, når der er knald på. Og lige nu, hvor den ligger i Frederikshavn, er de 7 besætningsmedlemmer, og så kommer der nogle folk en gang imellem, og nogen, der gør noget og sådan nogle ting. Det hele, det handler egentlig om, at bare for at komme ombord på en bordplatform, som ikke arbejder, jeg fik sådan her en stak A4-papir, som jeg skulle udfylde med sikkerhedsforskrifter og covid-19 og alt sådan nogle ting, bare for at komme ombord. Der er et vanvittigt sikkerhedstjek. Det var sådan lidt pudsigt, der stod i en af dem her, jeg fik at vide, at jeg skulle udfylde de her papirer, så skulle jeg tage dem med. Der var en linje, som jeg stussede lidt over, der blev der spurgt, alt var på engelsk, hvad jeg sådan medbragt af værktøj.
Det var nok sådan en standardformular, og så jeg kunne ikke skrive andet end guitar. Og den blev jo så også godkendt, og det var meget sjovt. Jeg kører på havnen og skal igennem, jeg ved ikke hvor mange gates, hvor jeg skal ringe til noget telefonnummer, og porten skal gå op. Og det første, der skete, det var, at jeg selvfølgelig blev stoppet af havnevagten. Og så viste jeg ham alle de papirer, fordi han kørte egentlig ind før mig. Det var sgu egentlig skide hyggeligt. Og så fik vi en snak, og han havde faktisk set musikvideoen, som jeg havde lavet. Så han sagde bare pøj pøj og god tur. Det var rigtig sjovt og hyggeligt. Og jeg kører ud til den sidste port, hvor den går op ind til Mask Reacher. Og der er kun én bil derinde, så det var sådan lidt en varm fornemmelse, lidt fedt. Så tag lige med en tur ud på den her 30.000 tons store borerik, som ligger i Frederikshavn Havn lige nu i Warmstocking. Det er lidt spændende det her. Jeg er sgu egentlig lidt nervøs. Jeg ved ikke hvorfor. Så når jeg lige snakkede med havnevagten, han kunne ikke forstå hvorfor jeg skulle herind, men så fortalte jeg ham det, og så syntes han det lød meget interessant. Det skulle da sjovt. Snakke med Kim, han åbner porten her, nu siger han. Han var rigtig københavner. Nu må vi se, om Kim åbner. Det gjorde Kim. Ja. Yeah. Mask Reacher. Nu skal jeg have gitaren med. Nu må vi se. Det er spændende. Den første, jeg møder, det er Øjvind, som kommer ned af, hvad hedder den, lejderen, faldrebet ned til mig ned på parkeringspladsen. Alt er lukket af helt derude også, altså med kæder og ingen adgang, og jeg ved ikke, hvad selvom der er, jeg ved ikke, hvor mange porte og pigtrådshegn og så videre. Jeg var egentlig ikke bange for at tage min guitar med derind, at den skulle blive stjålet. Og satan nede med lukke af derindtil. Modtagelsen var af kaptajnen selv, OIM'en tror jeg han hed, eller var, det er nogle bogstavsammensætninger, der var den under lige med så mange SSP og ISG, og jeg ved ikke hvad, hvor mange titler der er derude. Så den første møde, det var i hvert fald Øjvind, han var en nordmand, og han var maskinmester, eller er maskinmester, og så er det så skipperen ham selv, chefen for hele rækken. Han er styrmand af uddannelse, og han var omkring 40 år. Nej, 50 år, det var Øjvind, og han 44 år, tror jeg. Og jeg spurgte en af knejderne, der kan man tage pæne sko på, eller skal man have noget grimme sko på? Du skal have sikkerhedsudstyr på, men det behøves man åbenbart ikke som gæst. Så jeg tog mine pæne sko på, fordi alt på sådan en bordrække er jo flot og pænt. Alt er clean. Men de har bare ikke lige fortalt mig, at der var så mange store vandpytter overalt, så jeg blev sådan rimelig gennemblødt af alle de her vandpytter. Jeg stod der med min guitar, de stod bare og snakker og snakker og snakker. Jeg spurgte dem, om jeg må have lov til at filme, og det fik jeg lov til at kunne bare filme alt det, jeg ville. Hvis der var nogen, der havde interesse i at se en borerik, så det var jeg hjertelig velkommen. Havde det været nogle hemmelige steder, havde jeg sikkert ikke fået det forvist. Så det første Øjvind, han fortæller om, det er jackingen, og jackingen, det vil sige de her store ben, som en borerik bliver boret af. Det er et eneste store tandhjul hele vejen op til toppen, eller tandstang, og så er der tandhjul, som kører. Og når den så er op, som den er her i Frederikshavn, hvor den ligger ved kaj, der står den godt nok på havbunden, men den hænger lige over vandet, og så går der sådan nogle kæmpe store låsekranse ind i de her tandstænger der. Og låser den fast, så den hænger der i luften. Øjvind, han fortæller også en videre om, der er nogen, der ikke rigtig kan forstå norsk, men han fortæller også om, hvordan man sætter den på en ukendt havbund. Der sætter man den, og så fylder man nogle kæmpe store ballasttanke, som er i sådan en borerik med vand,
for at få et det her store, kæmpe tryk på havbunden. Det er jo ikke særlig sjovt, hvis den synker i på det ene bord, ben, som et havebord kan gøre ude i haven. Når jeg får hjælpen på at snakke med bordfolken, det er lidt sjovt. Nu skal jeg vises rundt, og de lovede, at jeg skulle komme forbi kabyssen i køkkenet. Og man er også gammel kranmand, men det er sgu nogle store kantilever, de har her i hvert fald. Der kommer du se. Der oppe, det er jacking gear, det er elektriske gear. Ja. Så du går inn med tannhjul på. Og det er det som vi kaller en cord. Med tannhjul, så de går rundt, og så kjører vi oss opp eller ned. Ja. Så har vi her nå, så har vi låser. Låser bukkene. Når vi er i posisjon. Ja. Ja. Og så slipper vi vekta på motoren og sånn at den hviler. Ja, så nå så hviler hele vekta nå på beinet. Det skal sgu nogen kræfter til. Ja. Hvad siger du der? Jamen det er simpelthen det ene ben, ja. Ja. Og i bunden der ser vi ikke noget, men vi ser helt nederst, så har vi nogle kæmpe motorer. Jamen så ser jeg sådan en kopp under. Okay. Som vi kalder en stud cam. Jo. Og det er det vi setter ned på havbunnen. Ja. Og når vi kommer på en ny lokasjon, ja, så setter vi spudcams ned, og så heiser vi litt opp, og så fyller vi riggen med vann. Ok. Vi har kjempestore ballasttanker over hele veien. Ja. Og da trykker vi den ned. Ja, det skal være tungt. Så det helt er det, og litt avhengig av. Det næste Øjvind fortæller om, det er, at vi skal op ad nogle lighter, nogle trapper nu, og komme op i det, der hedder cantileveren. Og cantileveren, det er jo egentlig også fra min egen tid som kranfører, og det er en cantilever, det er en speciel bomart, altså det er også en krantype, det hedder. Og på en borerig er det hele den der platform, man kører ud med borepiber, de her rør, det kører i undergrunden, når de borer derude. Der kommer vi ind i nogle kontrolrum med en vanvittig masse sikkerhed og strøm. Jeg kan ikke huske, hvor meget strøm det var, han sagde, at de brugte. Det var noget med 400 megawatt, de brugte et eller andet. Det var det, hele Frederikshavn kunne bruge. Og de havde deres egen generator og så videre. Op i cantileveren, der kommer vi ud på borepladsen, hvor han fortæller om de her steder, hvor de kører de forskellige pipeline ud, og de kører ned i undergrunden, når de borer. Når man borer i sådan en borerig, så borer man jo ned i ukendt grund, men det er det jo så heller ikke, fordi der er en enorm masse geologer og alt muligt, som har undersøgt bunden, inden man begynder at bore. Efter borepladsen, der viser Øjvind mig ind i det, der hedder Dockhouse, og Dockhouse, det er derinde, hvor der sidder to ganske specielle mennesker i nogle helt vilde stole, som godt kunne minde om et eller andet ved tandlægen. Den første stol, vi kommer ind til her i optagelsen, det er det, der hedder bordassistentens stol, og den næste stol lidt længere inde bagved, det kan I også høre på filmen, det er drilleren, altså boremanden, som sidder derinde med alle hans håndtag, ligesom de gør i en flyvemaskine. Der fortæller Øjvind om noget, der hedder BOP, og det betyder, jeg kan ikke huske, hvad det betyder, men det er noget med breaking operation eller andet. Og det er altså, hvis der skulle gå noget galt, at der kommer gasudslip ned fra, de pumper jo noget ned samtidig med, at jeg tror, det var 400 PS, eller 4000 PS, eller 400, det kan jeg ikke huske. Men noget kolossale tryk. Hvis der skulle ske et eller andet, og det skulle være noget, der fiser ud eller siver ud, så skal de kunne lukke sådan en brønd, sådan en boring der. Det gør de med noget, der klemmer på et eller andet, ligesom på et sugerør. Men skulle det også gå galt, så kan de simpelthen gå ind og bruge BOP'en, og det siger, de skyder simpelthen en plade ind igennem de her kolossale stålerør, det emnerør, ja. Og simpelthen sætter simpelthen en blokering i. Og det er altså en masse knapper, de kan trykke med, og det fortæller Øjvind også, man kan flere steder på borerikken, hvis nu et eller andet skulle ske i det her Dockhouse. Og jeg spurgte selvfølgelig om, hvad står Dockhouse for, og så sagde han, det var et amerikansk udtryk, og det var i gamle dage, det kan vi nok huske også, som er ældre af dage, at når med minedrift, så har man kanariefugle med ned i de her mineskakter, som sad i nogle buer. Hvis kanariefuglen pludselig faldt rundt, så var det fordi, der var gasudslip. Man havde ikke alt det her sådan elektrisk eller moderne elektronisk udstyr. Så begyndte man at bruge høns, fordi at de her kanariefugle, de døde sgu for hurtigt. Men når man brugte høns, de var lidt bedre. Det var en større fugl.
Men de ville jo også gerne sove, og det duede jo ikke, når man skulle. Så de skulle hele tiden sparke til de her fugle, der stod i de bure, der for at holde dem vågen. Og så faldt de døde rundt, fordi de var vågen konstant. Men så fandt man ud af, at hvis man tog hunde, de var altid rolige og sov og var vågen hele tiden. Det var meget nemmere at styre. Deraf kommer det udtryk, som de bruger i sådan en borerik her, i det her rum med panserglas og alt muligt. Altså doghouse. For cantilever utstyr, altså borreutstyret vårt. Ja. Og der alle bryterne. Okay, ja. Og cantileveren, det altså den, I kører ud fra til bordet, eller ja, endda? Ja, rett og slett. Ja. Okay. Hvad siger du, Øyvind, med? Jo, normalt sett her, så det jo her, vi laver en bordoperation. Ja. Det lille, ser du det lokket der, det jo det vi kaller et velsenter. Ok. Og i derekken her så har vi en stor boremaskin. Ja. En top drive. Så kommer rør. Ja. Drillpipe. Ja, det kommer det på, ja. Kjørt inn. Det kan vi løfte med den kranen der. Kjøres inn. Så kan det tas av en annen maskin der. Så blir det løftet opp, skrudd sammen. Tre og tre. Ja, det det man ser på film Discovery, ja. Ja, det det. Og så blir det satt, da bygger man stands, som man sier. Ja. Da får du den seksjonen her som kanskje 10 meter høye. Okay. Eller mer. Det altså her, I styrer boringene? Her styrer vi boringene. Okay. Det også noe panserglas I har, det det ikke det? Jo, det godt. For man skal unngå det, men av og til så kommer et eller annet. Det kan være et rør som velter, det kan være ting som ramler ned. Ja. Så, nå jo det meste slått av, men... Men her har jo her monitorerer de hele operasjonen. Ja. De ser alle parametre på alt utstyr. Ja. Her sitter driller. Okay. Og det han som kjører I brønn. Okay. Det han som kontrollerer boremaskin og brønn. Okay. Og så sitter det en der. Det ofte en assistent driller. Hva for en sier du? Assistenten. Nei, assistenten, ja. Ja. Og han passer på rørhåndtering og kjører inn og bygger rør sammen. Og gjøre det klart, for eksempel. Ja. Og samtidig gi drilleren et rør, når han trenger et nytt. Du sier, det bor man, altså. Ja, han sitter her, og han passer også samtidig på brønnen. Ok. Og her kan man kjøre, her kan man kontrollere trykket I brønn. Ok. Som kommer fra møddepumpene. Ja. Og hvis det går riktig galt, så har vi her... Det går riktig galt, det spennende. Ja, altså, det gjør sjelden igjen, men hvis man mister kontrollen med vanlig metode, ja. Så har vi panelet her til BOP-en, Blowout Preventer. Ok. Og her kan han gå og stenge. Steng, steng. Og det en... Altså en slags dødmandsknapp. Ja. Vi skal nu ned I mudercentralen, det udtryk, jeg har kaldt det, for jeg ved ikke, hvad det hedder oversat fra engelsk og dansk, men det sådan en helt fabriksafdeling, for når man pumper op for undergrunden, så er det jo ikke olie, man bare pumper op lige ret til tankstationen. Det jo en hel masse forskellige undergrundsmaterialer. Det noget med mineraler og mudder og grus og sten og sand og alt muligt. Det kommer op I en hel fabrik på den her sporerik, hvor det bliver sorteret, ligesom man ser på andre rensningsanlæg. Og så bliver det sorteret fra og pumpet tilbage igen I undergrunden. Det sådan en helt lille fabrik, der. Dernede også BOP'en, det lå jeg meget mærke til som gammel alfadiesel- og BRV-arbejder, at alt var lavet I rust fra stål. Og det fik en vældig forklaring om med den her kæmpe BOP, som man kan se den her store kasse og sådan en masse grønne flasker. Det det der med, at de kan skyde den der kniv ind igennem de her stålrør for at blokere totalt for undergrunden. Meget, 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 meget imponerende for sådan en spørgehjørne som mig. Hvad siger du, Øyvind, det var? Det her vores shakerrum. Ja. Og det her tar vi ut når boremudderet kommer tilbake. Ja. Så tar man ut cuttings, sponer og
det man ønsker, sånn at man får rent mudder tilbake. Ja. Ok. En mudderfabrikk. Det er kontrollunitten for vår BOP, Blow Out Preventer. Aha. Det er et superviktig utstyr. Hvis det går galt i brønnen, så er det den her som sørger for at det stenger. Ja. Om vi skulle miste power og kontroll over brønnen samtidig, så har vi akkumulatorflasker her med trykk, ja, slik at vi alltid kan stenge brønnen. Ja. Ja, det er godt nok meget sikkerhed, det må jeg skulle sige. Vi er nu færdige nede i mudercentralen og BOP'en og går op på dækket, og der skal jeg lige afvente lidt, fordi Øjvind han skal lige snakke med en eller anden. Og mens jeg står der og venter, så kommer jeg til at se på dækket. Der ligger sådan en hel masse dimser, og de dimser, det er muslingeskaller. Da Øjvind er færdig med at snakke og kommer tilbage, så skal vi ind, og så kommer vi så ind og ser messen, som det hedder, kantinen i dansk sprog. Og kabyssen, altså køkkenet og provianteringsrum, kølerum, fryserum og alle de her steder. Nu har jeg været nede og se hjertet. Det var den der med alle de små hydraulikrør. Nu ved jeg ikke, hvad vi skal. Øjvind, han skulle lige finde på noget. Det er faktisk skide spændende. Se de nye tanke ude på havnen. Og muslingeskaller overalt. Det kan opstå, man skal have hjælp for. Så det er så. Det her er messerbord. Ja. Ja, det er sgu lækkert. Her skal man sitte, jeg vet ikke, nå har jeg ikke telt, men man skal kunne sitte sånn cirka halvparten. Ja. Så, nu kommer vi så ind i midt, det er bødigste. Og her dufter dejligt. Ja. Og det er en mega god kop, så. Ja, det er det godt nok. Så det er næsten lidt for god. Ja, det er så fryserum og, ja, og så kølerum. Ja, og hvad hedder det? Proviant? Ej, der er vel ikke så meget endnu? Nej, det står en del igen her nu, men nu skal vi etterhvert få spist os ned her, så at vi kan bruge de køleskab. Vi har en mængde store køleskab. Okay. Så vi kommer til at stenge ned fryseriet og dette her. Ja, også for at spare. For at spare, ja. Nu har vi set provianteringen og kabyssen og alt det der, og nu skal vi ned og se radiostationen. Radiostationen, det er et sted, hvor man kommunikerer med helikopter og så videre. I gamle dage var det jo telegrafister, og som han sagde, der var mange, der havde skånet job, altså forhenværende telegrafister, som sad i de her, eller sidder i de her kontrolrum og styrer alle de her ting den dag i dag. Min egen morfar var radiotelegrafist for fyrskivet i Læsø Randen, helt tilbage i 50'erne. Vi kommer også ind i kontrolrummet, for, hvor man styrer fødderne, altså jackingliften og alt det der, hvor der er de her store knapper, hvor man kan simpelthen løfte de her 30.000 tons. Det er altså noget voksende grejer. Det er alvor. Så her, det her er jo en radiostation. Ja. Vi har to her ombord, men det her er hovedstation. Okay. Og det er jo det vi trenger for å ha altså GMDSS, som man har på et skip, med de utstyr man har da, også pluss at vi har helikopterkommunikasjon. Ja, ja. Men den her brukes, det rommet her er jo det vi kan kalle kontrollrom, eller ja. Og hvis man har hendelser der man mønstrer, mm-hmm. Så vi radiooperatører sitter her. Ok. Men normalt sett så har de et eget kontor med en backup-stasjon. Nede, to dekk lenger ned, altså okay. Vi har det daglig drift. Ne. Kontra et skip, så er det jo litt lite utstyr her. Men, ja, nok kontra et skip, ja. Ja. Men vi har jo vårt kontrollsystem på computeren her. Aha. Det er jo, der kan man gjøre det aller, aller meste. Der starter vi, stopper motorer, vi fyller og tømmer tanker. Vi gjør alt dette her. Er det så ditt jobb, for eksempel, som maskinmester? Det kan det være. Okay.
Men stort sett så det vi har egne maskinrumspassere da, som passer det. Okay. Men jeg også kan det. Og der så ser du, har vi enda et sånn BOP-kontrollpanel. Ja. Samme som de hadde oppe i Doghouse. Ja, det så jeg godt, ja, oppe i Doghouse. Så, for her står beredskapsledelsen hvis det går en alarm. Ok. Og da kan borgersjefen, Torpusjøen, han kan også stenge brønnen herifra. Nå, det kan han også. Ja. Hvis man ser for seg worst case scenario at det er jacking-kontrollpanel. Her har vi en skjerm for hver. Og sådan jacking, det vil altså sige, at man løfter simpelthen ja. Op der med de det, kæmpe det store tandhjul. Ja. Ja. Så de kontrollerer vi her, og så monitorerer vi hver enkelt gear og hver enkelt motor. Ja. Og det er de knapper her, der er kapslet ind, så ja. Det er dem, man løfter hele bordrækken med. Mm. Og da tager man for eksempel, her har vi, her står det leg up. Uh-huh. Leg up, det betyder at dækket går ned, så da går leggen op. Nå, okay. Ja. Men når leg, ja, det er benen, ja, selvfølgelig, ja. Så når man er klar da har man jo, vi har jo tre mand, i hvert fald minst, ved hvert bein. Okay. Passer på, da. Vi må passe på at ingenting står i veien, at alt er smørt og at ingenting skjer. Så vil de da typisk starte alle tre. 1, 2, 3. Og så... Hvor hurtigt går det? Hvor meget bevæger den sig i tid? Vi kan kjøre her cirka en halv meter i minuttet. Nå. Så det går ikke så fort, men... Men det er sikkert, ja. Ja. Men som borerikker, der skal man også have kondi, som man egentlig skulle tro var løgn, fordi de pøler jo noget, som man siger herop. Men de har kondirum, fordi der er jo også mange kontorfolk ombord. De har hyggerum, de har rygerum, de har biograf, tror de det var, men det har de så også, en kæmpe stor biograf. Men den biograf, som jeg lige kom ind og så her, det er, som Øjvind også fortæller, et sikkerhedsrum, ligesom når vi sidder i flyveren til Kreta, og så fortæller de en eller anden sikkerhedsvideo, og det gør de så også her, inden der kommer nye folk, eller de skal hjem, så ser de nogle sikkerhedsprocedurer på film. Ja, motionsrum. Men I havde et, der var større, sagde du? Ja. Ja. Man skulle jo ikke tro, at det fik motion nok, men Øjvind siger, at der er også mange kontorfolk, og det er jo også klart. Vi spiser godt. Vi spiser litt for godt. Ja. Så her er jo et av våre stagerom. Ja. Så har vi en sånn rygesalong der. Nå, rygesalong, ja. Jeg tror selv ikke, man må ryge ombord, men det... Nei, det er kun to steder man kan det. Det er der, og så har vi en kåpersom. Ja. Så her har vi en sånn... Ja, det er biograf. Ja, og pluss vi kaller det sånn heli... Hva står det for noe? Står ikke tasse her. Her, når vi offshore, når vi kommer med helikopter, eller når vi skal reise hjem, ja. Sitter vi alle sammen her, og så ser vi en sånn sikkerhetsvideo. Når det er sånn, og det er ikke for sjov skyld, nei. Og når nytt mannskap kommer ombord, så er det alltid hit, og så får jeg en sikkerhetspresentasjon, og, okay, ja. Og lugarkort og en del sånne ting. Ja, for jeg har hørt sikkerhedskraven, det er ved at være værre end arbejdstilsynet. Ja, nej, men det er offshore, så er det ekstremt. Ja. Jeg er jo selv gammel sømand, har sejlet med skoleskibet Danmark og andre skibe i den danske handelsflåde, men der var et sted, jeg rigtig gerne ville have. Det var jo op på heliporten, helidækket, altså helikopterdækket. Jeg ved godt, der er ingen gelænder og rækværk, så jeg var sgu lidt skeptisk med at skulle der, det må jeg godt nok sige. Der er sgu højt ned, det er der altså. I det tilfælde her, hvor de lå nu, der var vi omkring 40 meter over havet. Og 40 meter, det er egentlig mig. De skal have flyttet rækken, den skal udenom den der... Han fortæller om, at vi skal udenom den her grå borerik, der ligger derude, eller ja, en lille borerik, som er i gang med at blive hugget op. Der skal de flytte udenom. Og det er en meget, meget smal passage. De er ved at pille den gamle mole op inde ved Ørskov. Og der skal de så, rykkes over. Fordi der kommer en stor del af tyrefeltet ind. Her, han kunne ikke svare på hvornår, men det kan blive her i løbet af sommeren, måske hen i august. Og den her store dims, den skal simpelthen lægges op på en af kajerne. Det fik jeg egentlig ikke rigtig noget svar på. Fordi jeg kan kun i min egen verden se, at der skal der den onde mug med en ordentlig kran eller et eller andet takkelgrej til at løfte det op på kajen.
Men det fortæller Øjvind lige lidt om. Du får en enda bedre udsigt her. Ja, ja. Pas på at ikke du mister telefonen. Ja, fuh, ja. Heller højde. Helligdækket. Men du siger, Øjvind, at I skal flytte. Jeg filmer nu. Ja. I skal flytte, og det var fordi der kom, hvorfor nu? Det var Tyra, eller hvad siger du? Jeg kom med topsiten fra Tyra. Jeg kan ikke huske om det var øst eller vest, men den gamle som de skal dekompresjonere. Okay. Den kommer ind med en stor heavyliftebåt, og så skal den sættes på kaja her. Nå, den er ikke så stor, eller hvad? Den, jo, den er nok ganske stor. Ja. Fordi jeg har... De højder her, det er ikke min livret. Hvad siger du, Øjvind? Det området her, ja? Det er klargjort for at tage topsiten fra Tyra. Okay. Så den bliver flyttet hit på en eller anden måde, og så bliver den dekommissionert. Plukket fra hverandre her. Nå, sådan, ja. Så vi ligger i vejen. Ja, det kan jeg da forstå. Ja. Vi kom for 3 uker siden, så kunne vi ikke gå igennem. Nej, det kunne vi. De tager målen ned nu, kan jeg. Ja, nu er det nok sikkert noget. På sådan en borerik, der har man en masse holdskift. Vi kom fra helikopterdækket, kom vi ned, og ja, vi skulle se nogle, hvad hedder det, jeg skulle lige se kammeren, hvor de bor, værelserne. Og det hele, det var faktisk dobbeltkammer, altså enkeltmandskammer, dem var der kun få af. Og så tænkte jeg på det personlige liv. Men det er jo egentlig lige meget, fordi de to, der bor på et kammer, de ser så at sige aldrig hinanden. Når den ene er på job, så er den anden, så har den anden fri og sover, og sådan skifter man hele tiden, så det er jo egentlig et enkelt kammer, man har. Efter jeg så de her sådan, kammer, så var der spisetid. Det var jeg egentlig ikke klar over, at jeg skulle spise dernede. Og jeg kan kun se, at de lever og satte mig godt på sådan en borerik. Der var ligesom, jeg vil sige, dangle til at go home, næsten. Altså det var virkelig flot og svært. Jeg fik stik, flæsk og alt muligt der klokken 12, tror jeg, der var spisetid. Og det var rigtig hyggeligt. Vi sad sammen, og jeg spurgte om, for dengang jeg selv sejlede, der var noget, der hed en officersmesse og en mandskabsmesse. Men det havde man ikke mere i dag. Der var alle et. Og det er jo egentlig dejligt. Ja, det er et kammer, siger du. Det her er et kammer. Alle sammen har samme størrelsen. Men det her er indredet som et enekammer. Her har man kun en seng. Ja. Så de er fine. Her har man god plads. Og... Ja, det er dejligt. Og det er så den afdeling her, du kalder for stille afdeling. Ja, altså det er sovemodulen, ja. Kan man sige. Der har alle sammen har eget baderum. Ja, ja. Med bruser og alt, så. Ja, I lever sgu godt. Da vi har spist, jeg kan så også tilføje, at det hedder sig, ligesom det gør næsten på snart alle arbejdspladser, nul alkoholtolerance. Så det var med 7-Up og alt det her gode stik flæsk. Nu er tiden ved at komme til, at jeg skal spille den her sang, og kaptajnen, altså, jeg står og kigger på min guitar lige ved at gøre klar, så når det trækker egentlig op til regn. Og jeg er faktisk lidt ked af at få min guitar ud i regnvejr. Men jeg tænkte bare, at det her, det skulle bare i kassen. Det blev jeg nødt til, fordi det har jeg lovet mig selv, og jeg vil vise knejderen, at det kunne daddy godt klare. Og som jeg lige står og pusser strengen og gør klar, det har jeg så ikke regnet med. Der snakker kaptajnen så i højtaleren, det fik jeg tilfældigvis med. Det synes jeg egentlig var meget sødt, at han kalder besætningen til samling. Og besætningen, det var kun 7-8 mand. Men det er lige mig, bare det er hyggeligt, og det var det, det skal jeg da godt nok lige love for. Music video, at 1 o'clock, so where your orange
coveralls, we need to look like proper rig pigs. Thank you. Det er lidt sjovt, det her. Mærsk Reach, ja. From the northeast. Ja. Så vi ikke stand like that. Ja. Can you stand with your... Store fede kasser med fødderne i vand. Du søger ned på bunden til min brormand. Du står der alene, dit store ranke skrog. Og du bor lidt forneden, og du er ude på sjov. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher. Du er min boermand. Det var der, I skulle synge med, drenge. Og du kommer ind til byen for at falde lidt til ro. Og der er flere af slagsen, I ligger to og to. Men helt ud på havet, du ligger rank og flot. Ja, helt ned fra bunden og til tårnets top. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher. Du er min boermand. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher. Du er min boermand. Og ja, havet det bruser, og du gør dig klar til at anløbe havnen, du bliver en superstar. Og hvor man så som kvinde kigger ud over vand. Og når du så kommer som en boermand. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher. Du er min boermand. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher. Mærsk Reacher, du er min boermand. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher, du er min boermand. Woo! Og med de her ord og mine små notater omkring de forskellige filmklip, som er lavet på min telefon. Jeg havde ikke rigtig plads til, og jeg vidste ikke, hvordan jeg blev modtaget med at filme, så jeg tog bare min telefon med. Så vil jeg gerne sige tak til alle jer, som har givet at se filmen tilbage, og især til besætningen på Mærsk Reacher. Jeg synes, I har været umådelig flink. Og jeg synes, det var fedt at være en af de få, som har lov til at komme ombord i sådan en borerik. Og det er dejligt. Så enormt mange tak herfra en bitte mand, som gerne vil lave film, og kan godt kan lide at lave film, både for min egen skyld og for alle jer, som gerne vil se det. Og jeg ved også, at borerfolken, de vil også rigtig gerne se den, fordi det er jo skønt og sjovt at se, hvad der sker omkring sig. Så hyg derude, og tak til alle sammen, som har været med. Husk at give lige en like, og ikke fordi jeg kan lide like, men for sådan bare en tilkendegivelse på, at du har været der. Jeg har været der i hvert fald. Så hyg herfra. Stor fede kasser med fødderne i vand. Du bor lidt på bunden, du er min boermand. Mærsk Reacher, Mærsk Reacher, du er min boermand.